Oh my god, Mojo. Nogensinde har bare ikke brug for at blive repareret, fordi de er bare allerede gode nok i forvejen. De er bare altså... Men det var velkommen til. Vi er Mojo, og velkommen tilbage til endnu en repareret karrieremode her på kanalen. Det er rigtig, rigtig lang tid siden, at jeg har lavet en repareret karrieremode. Jeg ved ikke, jeg tror bare ikke, jeg har haft lysten som sådan. Jeg har bare ikke rigtig haft energien og motivation til at optage så lang video, som... Det tager op til sådan en repareret karrieremode her, fordi de her videoer, de tager minimum 3 timer at lave, specielt med holdet i Nordsjælland. Barcelona tog det kun en time, men det var på grund af Barcelona. Det er også derfor, jeg lavede Barcelona. Det er jo ikke det sted, fordi jeg havde lyst til at lave Barcelona. Jeg havde bare lyst til, jeg følte bare, at jeg skulle lave en repareret karrieremode, men jeg gad ikke at optage så lang tid, så jeg valgte bare at tage Barcelona, fordi det var hurtigt overstået. Det følte jeg lidt, at det var sådan, og lige siden har jeg ikke lavet en repareret karrieremode, fordi jeg ikke rigtig har haft overskud til det. Nu har jeg lyst igen. Nu har jeg bare lyst igen til at lave en repareret karrieremode, og ikke bare med et hold, der allerede er godt i forvejen. Jeg vil gerne til et hold, som ikke er i nærheden af Champions League, Champions League storhed. Det er derfor, at jeg valgte FC Nordsjælland, og det er dels på grund af, at det er blevet requestet en del, men også bare på grund af, at Nordsjælland er nok det største talentudviklingshold i Danmark. Altså Nordsjælland, det er Danmarks Ajax, sådan er det bare. Og det er derfor, jeg godt kunne tænke mig at gøre det her. For at se, om vi ikke godt kan beholde sådan spillere som Kamaldin, Atanga. Der er mange spillere på det hold her, som er rigtig, rigtig, rigtig vildt. Jeg ved også godt, der er nogen, der skriver, Kamaldin han spiller altså ikke i Rusland. Og nej, det ved jeg godt. Men det gør han her, så jeg beholder ham. Og jeg er ligeglad. Sådan er det bare. Ja, men hvis vi kigger på holdet her engang. Den ældste spiller, okay, der er så også en rigtig gang spiller her i Hansen, han skal helt klart byttes ud. Han er dog den bedste spiller, hvilket som er lidt ærgerligt, men det er hvad der er. Men hvis I kigger her, gennemsnitsalderen for uden Hansen ligger på 22, tror jeg. Jeg tror det til, at den ligger på 22. Det er fuldstændig sindssygt, unge de spillere her er, og jeg håber virkelig, at de kommer til at udvikle sig helt absurd sindssygt meget af dem her. Så mine damer og herrer, siger jeg, der ikke kender reglerne for en repareret karrieremode, de er lige her. Så mine damer og herrer, målet, det er simpelt. Vi skal vinde Champions League-finalen. Men der er selvfølgelig nogle regler. Regel nummer 1, det er simpelthen, at alle kampe skal simuleres på nær Champions League-finalen. Regel nummer 2, det er simpelthen, eller det er ikke så meget en regel, men det er basically, at transfers kan være så urealistiske som overhovedet muligt. Så det vil sige, hvis jeg har lyst til at købe en anden spiller til klubben, så kan jeg gøre det. Om han passer klubben eller ej, det er lige meget, jeg kan købe spilleren. Og til sidst, men ikke mindst med dem her, det er simpelthen, at vi kører loose negotiation strictness og ingen finansiel boost. Så jeg kan ikke bare tilføje 100 millioner, hvis jeg har lyst. Og til sidst med dem her, skud til Jerry Steve, fordi det her, det er selvfølgelig hans idé. Link til i beskrivelsen. Så det er reglerne. Så jeg tænker egentlig bare, hvis vi er i gang. Nej, jeg vil gerne hurtigt sige, der. Jeg håber, jeg kommer til at lave flere repareret karrieremodes mere ofte i fremtiden. Nu hvor vi bevæger os tættere på FIFA 22. Så vil jeg gerne i gang med rytmen igen. Lave flere repareret karrieremodes. Forhåbentlig en gang om ugen igen. For jeg ved, at det her, det er næsten... Jeg tror næsten, det er favoritserien på kanalen. Det er i hvert fald de her videoer, der får flest views. Og det, der er en god grund til, det er på grund af, at jeg tror, der er mange af jer, der elsker at se det her video. Fordi det ikke er det samme hold igen og igen. Og det er nye spillere for en konstant. Det er nye spillere, som man måske ikke har set før, som jeg tager ind i sådan en video her. Jeg ved ikke, hvorfor også man kan godt lide det, men det kan I. Så synes jeg, skal lave det til jer. I fortjent det. Jeg tror heller ikke, jeg har lavet sådan en video her siden 2000 subs. Så nu gør vi det. Så lad os bare komme i gang. Vi starter selvfølgelig ud i Superligaen. Sjovt nok. Det er også det, vi kommer til slut. Fordi det er dansk hold. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det der. Det var lidt dumt. Men lige vi går helt i gang, skriv i kommentaren, hvem I synes, jeg skal reparere næste gang. Og så kan det være, at jeres hold kommer til at blive repareret næste gang. Ja. Men derfor her, vi har solgt den første spiller, og det er simpelthen ingen ringer end Mathias Rasmussen. Og der var en god årsag til at solgte ham. Og det var egentlig ikke på grund af, at han er dårlig, men altså når vi har Kamaldin, plus vi har Amon på bænken. Vi havde alt for mange venstre vinger i den klub her, og jeg tænkte, ved du hvad, lad os få nogle penge ind i stedet for. Så vi får ham solgt for 2,2 millioner til Sheffield Wednesday. Forhåbentlig kan vi få solgt ham, plus Diomande, og få nogle ordentlige penge ind til New Central Midt. Så han er den første klubber, der bliver solgt ud af nok en del. Men det var her, vi får købt den første spiller til klubben, og det bliver simpelthen ingen ringer end Aster Vanks. Jeg kan ikke huske, om vi har haft ham før i en repareret, men jeg synes, jeg har set hans ansigt før. Men det er nok også på grund af, at han er en af de unge, yngre spillere, som har et rigtig godt potentiale. 2 millioner bød vi på ham, hvilket som er lidt under hans værdi, hvilket som er fint. Han kommer simpelthen til for 2 millioner. 66 spillere har potentiale for 86. Han kommer så til at blive rigtig, rigtig vigtig. Og jeg ved ikke hvorfor, men Aster Vangs, jeg ved han ligner en spiller, der faktisk godt kan spille noget selv i virkeligheden. Så jeg er rigtig hype på. Vi har stadig fået solgt Diomande, så det vil sige, at vi har stadigvæk 2 millioner, plus forhåbentlig, vi får nogle ekstra penge ind for Diomande, hvis han bliver solgt. Og så kan vi forhåbentlig købe
venstre back, så det er det, jeg ser frem til. Men for nu, så bliver Vranx altså vores nye central midt, og forhåbentlig også for evigt. Det ser ud til Diomande, han bare ikke kan blive solgt, men det er også helt i orden, vi får solgt Mikkel Rygaard for 1,5 millioner til SC København, 29 år gammel. Jeg kommer ikke til at bruge ham, det er en ting, der er 100% sikkert. Og det er simpelthen på grund af, at... det ved jeg ikke. Jeg kommer i hvert fald til at bruge, for hedder det, en ny, hvad hedder det, Vensterbak. Og det bliver ikke Diomande, der bliver solgt, det bliver Rygaard, 1,5 millioner til SC København. Lad os få en ny Vensterbak. Ny spillerklub med dem her, det bliver simpelthen Marquinhos Kipriano fra Brasilien. Vi køber ham fra Shakhtar Donetsk for 2,8 millioner, hvilket som er 50.000. Hvad hedder det, men han er værd 2,85 millioner, skal vi selvfølgelig sige. Men ja, han er... ja, jeg ved ikke, han er 68 rated, har et potentiale på lidt om 80. Men altså, jeg tænkte, ved du hvad, han kan klart blive bedre. Det vil ikke være sjovt, hvis jeg kunne blive samspillet igen og igen i Rebrek imod. Så er Marquinhos Kipriano. Nu er i venstre bag i klubben, 68 rated. Håber han kommer til at klare den godt. Lad os se. Okay, vi kommer til slutningen af, hvad hedder det, første transfervindue her, og jeg synes egentlig, det har været solidt. Vi er ikke det hold, der bruger flest penge, det bliver FCK, der bruger 12,5, men der bruger 9,2, vi bruger 4,8, så vi er klart egentlig hold, der bruger flere penge. Men altså, jeg vil sige, jeg er tilfreds med Torben. Vi køber Vranx og Kipriano, som helt klart kommer til at blive vigtige for os. Vi sælger Rasmussen og Rygaard, som begge to spillere, som er bare inde på bænken eller reserve. Jeg synes, holdet ser okay ud. Der er ingen tvivl om, at vi har fået hæklet det værste 8, som var 61-62 spiller, fået byttet med en 66-68 spiller. Ja, der er ikke så meget at sige. Lige nu, der ligger på en 4. plads i sæsonen. Vi har lige tabt til Milan og OB, så vi har vundet alle vores ikke-easy det her. Vi vandt de første 3 kampe, og så har vi tabt de næste 2. Men jeg tror 100% på, at vi nok godt kan få en solid sæson. Specielt hvis det er, at alle de spillere, de bare gror. Det burde de jo, fordi jeg ved, sådan Camaldino og Tanker, de burde gå helt vanvittigt. Ja, så næste sæson, så tror jeg ikke, der er nogen tvivl om, at det er Hansen, vi skal prøve, så vi kan få helt glæde af. Og med det her, vi er kommet til januar måned, og jeg har faktisk ikke set, hvordan det er gået, for jeg kigger over på min anden skærm. Så jeg har ingen idé, hvordan jeg klarede den. Men jeg trykker cirkel nu, og vi ligger på en 6. plads. 58 i manager rating. Okay, det er ikke skide godt det her. Vi klarer den ikke sindssygt godt endnu. En 6. plads i Superligaen, skal jeg være at sige. Jeg ved ikke, om jeg er helt tilfreds med det. Jeg tror ikke, vi klarer den sindssygt godt. Det er selvfølgelig Midtjylland FCK, der fører. Sønderjyske på en 3. Det er godt nok crazy at se. Men altså, vi klarer den stadig bedre end AGF for Brøndby, hvilket som altid noget. Men ja, lad os se, om vi har klaret den i Europa League også. Jeg tror ikke, hvis jeg klarer den godt i Superligaen. Hvis jeg klarer den dårlig i Superligaen, kan jeg ikke forestille mig, at vi klarer det skide godt her. Nej, vi taber gruppen. Ja, det er ikke skide godt. Vi vinder en kamp, spiller en uge og gør, så taber vi resterende. Så ikke den start, jeg havde håbet på. Lad os se, om det er gået for holdet. Ja, okay, start. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige her. Vranx er gået en op. Kipriano er gået en op. Eller han er gået to op. En ting, jeg helt klart skal huske, det er, når jeg ikke er transvindue, så skal jeg huske at give, hvad hedder det, træning. Fordi det hjælper en hel del. Så det skal jeg huske at gøre. Men ja, det er ikke skide godt. Jeg er lidt bange for, at vi er i nærheden af at blive fyret. Nu må vi se. Jeg håber helt klart, at anden halvdel af sæsonen kan blive bedre. Så med dem her, vi har solgt Kian Hansen til Buenos Aires, a.k.a. Hvad det hedder? Er det... hvad fanden er det for et hold? Det er River Plate? Jeg kan ikke huske det, men det er i hvert fald ikke det, det hedder i virkeligheden. Det er selvfølgelig på grund af, at de ikke har licensfee. Men i hvert fald, han er solgt til Buenos Aires, Kian Hansen, for 1,6 millioner. Og som den skarpe scener, jeg har lagt mærke til, så har jeg splashed the cash, brugt 4,1 millioner på Vitao. Endnu en spiller, vi køber fra Shakhtar Donetsk, det er nu den anden spiller, vi køber herfra, som også er brasilianer. Så det er 2 brasilianer fra samme hold, vi køber. Vitao er 70 rated, har brugt på omkring 82-83, og ja, jeg har fuldstændig gået ud og brugt alle penge, vi har på ham, og vi har ingen penge tilbage, hvilket som er pis. Men altså, Vitao, han kommer til at blive rigtig, rigtig vigtig. Jeg blev nødt til at komme ind med Kian Hansen, mest på grund af, at han var han er 31 år gammel, så jeg købte en, der er lige så god. En rating værre, men meget yngre. Og forhåbentlig kan han blive bedre langtids, langt ud i fremtiden. Så ja, i hvert fald Vitao er ny. Og vi har lavet en stor investering her i januar. Og jeg følte, det var en investering, vi havde brug for. Og som vi kan se der, vi har ingen penge tilbage i klubben. Så jeg tror, vi skal måske sælge en reserve eller sådan noget, jeg ved ikke helt.
Slutning på sæsonen, mine damer og herrer, og vi er denne gang klart det hold, der bruger flest penge. Vi er faktisk det eneste hold, der bruger penge sammen med Vejle. Vejle, de bruger 1,4 millioner på to spillere. Og vi bruger 4,1 millioner på en spiller. Så vi har haft gang i butikken, og forhåbentlig er det til det bedre. Vores match rating begynder at gå lige lidt smule op, hvilket som er rart at se. En anden ting, jeg lige husker at gøre her, det er, at jeg skal få Jensen i stedet for Messi, fordi det ser sgu ikke så skide godt, at han står der. Sådan er. Men det er det hold, der betyder nu. Det kunne måske godt gå hen og blive sådan, at når sæsonen er færdig, forhåbentlig, muligvis, så har vi et minimum 70-mil hold overalt. Vi nærmer os i hvert fald, og det begynder at se bedre og bedre ud. Hvilket som faktisk er ret overraskende, for det er ret tidligt allerede sket, synes jeg. Men Amon, han er allerede over. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg gør med Amon her, fordi ham og Kammerdin, kan jeg gøre det? Det er svært. Amon, han er god. Helt lige, han sidder på bænken. Men jeg har ikke andet at spille ham. Og det vi går med her, ud af det blå, er sæsonen simpelthen bare færdig. Vores første sæson som Nordsjælland træner, og lad os se, om vi har klaret den. Vi har fået en følgende plads. Og vores management er igen lort. Jeg ved ikke helt, hvordan vores management kunne klare sig at ringe. Indtil videre, så er det ikke skide godt. Nordsjælland, vi ligger på en følgende plads, hvilket som er ret ærgerligt. Vi er ret tæt på en tredje endda. Kun 3 point fra Randersforten. Så det er ikke skide godt. Jeg kunne faktisk godt lige tænke mig at se, hvordan det går i nedrykningsspillet. Okay, jeg skulle lige se, om Brøndby eller AGF er tæt på. Det var det ikke. Men ja, i hvert fald, vi får en femte plads, hvilket som er ikke den bedste start. Kigger her på holdet, så kan jeg se, at det går okay. Der er kun 3 spillere lige nu, som ikke er 70-spillet. Og de er tæt på. Kamaldin, Adonjo og Vrangs er alle sammen okay tæt på. Kipriano, han er gået fra... Han er gået fra 68 op til 71. Det er godt. Vrangs er gået 3 op også. Vitao er gået 3 op. Kamaldin er gået 5 op, hvilket som er crazy at se. Så det er, der er fremskridt på det hold her, og det ligner helt klart hold, der sagtens skal spille med medaljer næste år i Superligaen. Om der er noget, der skal byttes ud nu, jeg vil muligvis gå efter en ny angriber, mest alt på grund af, at han er 26 år gammel, hvilket som på det hold her er gammelt. Ellers er der ikke så meget andet, tror jeg ikke. Så tror jeg muligvis, at vi skal begynde at kigge hen mod de spillere, som en er værst. Fordi der er ikke nogen gamle spillere på holdet. Så resten af den her episode kommer nok egentlig ikke til at blive hvem der er ældst, men nok hvem der er værst. Og lige nu ser jeg det som Donjo. Så måske vi skal bytte ham ud. Det kan godt være at jeg skal kigge på at sælge ham. Og måske også en som Amon, måske endda Sadiq. Alle de 3 spillere kombineret plus de penge vi får for en 5. plads. Så jeg tror vi kan få en ret sindssyg angriber. Og vi dem her, ny sæson over os, og jeg har solgt ikke bare én, men 2 spillere. Vores main angriber, selvfølgelig, som er Godsway Donjo, han går til Union Berlin, og så Dick går til Girona FC. Så lige der med dem her, der har vi altså fået vi har fået over 4 millioner lige ind, bare for de 2 spillere her. Og med de penge, vi har i forvejen, ja, så har vi altså et transfer der hedder 6,4, og den kan nok godt bombes op til en 7,5. Så vi har 7,5 millioner, og lige nu, så er der altså en placering, jeg rigtig godt kunne tænke mig at få opgraderet, og det er den angriberplacering der. Spørgsmålet, hvad man skal gå efter. Nej, jeg har faktisk ikke nogen idé, hvad man vil købe, men jeg er... gået med Adolfo Geik, som er en spiller fra Argentina. 7 millioner brugte på ham, faktisk 7,2 millioner, plus de fik Amon. Jeg kom frem til den beslutning. Jeg har mere brug for en angriber, jeg har brug for en venstre ving, så jeg kunne godt komme af med ham. Jeg er ikke glad for det, men på den tidspunkt bliver han sur, han ikke får spillet en tid, så det passer egentlig meget fint. Men vi får en ny angriber, og det bliver simpelthen Adolfo Geik, som har en potentiale på, tror jeg, 84 eller sådan noget, så... Han skulle blive god. Forhåbentlig bliver han god. Og håber han kommer til at klare den godt for os. Så han er vores nye angriber. Og det vil sige Rotman. Ud med dig og ind med Geik. Lækkert. Og mine damer her, vi kommer til slutningen af sæsonen. Og den her gang, så ser det ud til, at vi er det hold, der kommer til at bruge flest penge. Men det er af den simple årsag, at vi nærmest også er det eneste hold, der kommer til at bruge penge i den her transfervindue. Jeg vil sige, det ser så lidt ud. Vi er, wow, okay, vi har faktisk ikke længere nogen spillere, der er, 68 eller 78 rating. Det er ikke ret vildt at se. Så det er kæmpe positivt. Jeg havde ikke regnet med, det allerede skulle komme efter første sæson, men det her, det kan betyde. Jeg håber, det kan betyde, at vi kommer til at spille mere medaljer. Og måske en bronze, måske en sølv. Vi har igen startet okay ud. 3 sejre og 2 nederlag, ligesom sidste sæson. Vi ligger på en 5. plads og nogenlunde samme sted som sidst. Men hvis det holder, det er bare gode som det. Altså det skal bare gode som. Altså det er næsten, for jeg bare skal simulere de 4 sæsoner ud i fremtiden, og så er vi Champions League finalen. Nok ikke, men i hvert fald, vi skal hen til januar måned, og forhåbentlig har vi haft en god første halvdel af sæsonen. Med hele holdet minimum 70 rating, så er jeg ret positiv. Andersen er bare blevet vores første guldrated spiller, så det er lækkert at se. Så jeg så på det holdet, det kan noget.
Og vi kommer senere, og ud fra hvad jeg har set, så synes jeg, det ser okay ud. Vi ligger på en tredje plads, hvilket som er solid. Det er vildt nok at se, at SM Midtjylland og FCK, de bare er så dominante i det her spil her, og de er altså hullet op er gigantisk. Men til gengæld, der er 10 point op til andenpladsen og 10 point ned til Vejle. Så jeg synes, vi ligger lidt i en AGF-position, hvor der er, der er ikke rigtig nogen, der er god nok. Altså, vi er lidt i lone land. Der er ikke rigtig, altså, der er to-tre hold, der er bedre end os, langt bedre end os, eller andre bedre lort. Vind ud over, der sker ikke noget, og det er egentlig fint for mig. Jeg kan se, at Geir er gået 76 point, hvilket som er lækkert at se. Men jeg har det faktisk fint nok med, at der ikke er sket noget. Fordi at jeg har ikke brug for at sælge eller købe nogen. Så vi skal hen til slutningen af sæsonen. Og forhåbentlig slutter vi stadig på en tredje plads. Jeg kunne ikke forestille, at vi kommer så rigtig længere ned. Men jeg tror også, der er lidt for langt op til FCK og Midtjylland. Men vi får se. Alt kan ske. Så lad os komme til slutningen af sæsonen. Nej, vi kommer til slutningen af sæsonen her. Og vent, vi har faktisk en pokalsøgningsfinale her. Kan vi vinde den? Ja, der går. Vi vandt vores første pokal. Den havde jeg faktisk ikke set, vi var med i. Så fedt. Vi vandt DBU-pokalen, Superbowl-pokalen, whatever you wanna call it. Men ja, i hvert fald, den vandt vi. Så der er noget. I Superligaen, der synes jeg egentlig, det ser okay ud. Ja, det ligner lidt, at det var Midtjylland og FCK, vi havde svært ved at vinde over. Ellers så vandt vi stort set alle andre kampe. Og vi slutter på en tredje plads, som regnede med. Der er lidt for højt et niveau op til FCK Midtjylland. Til gengæld er der kilometer ned til Randers. Men altså, vi får bronze, plus vi vinder, hvad hedder det, Superbowl-pokalen. Så meget bedre end sidste år, 100%. Og hvis vi kigger på holdet her en gang, ja, så er der sket en del. Det er nu ikke længere, hvad hedder det, vi kigger nu ikke længere hen mod at have et hold, som alle sammen er minimum 70 spil. Nu kigger vi hen mod et hold, som er fuldstændig guldvægget. Jeg tror, der er ikke nogen tvivl om, at det er nok Jensen, der gerne vil have byttet. Jeg tror, jeg giver Vrangs en chance mere. Han er kun gået en op, hvilket som er ærgerligt at se. Geik er gået tre op siden januar startet, og vi har to 78 spillere. Vi tager på 77, hvilket som er fuldstændig sindssygt. Så der er en del spillere, der er gået op, men det ser ud til, at jeg tror, det bliver vores center back Jensen. Jeg tror, jeg vil have byttet ud. Jeg vil ikke have Vrangs ud helt endnu. Ham vil jeg gerne beholde lidt endnu. Så, men ja, der er ingen tvivl om, at der kommer til at ske noget transfer næste år over en tredje plads. Det er solidt, men jeg vil gerne vælge Superligaen nu, så vi kommer til Champions League. Nej, klokken er mange. Klokken er snart 1 om natten, og jeg kan godt mærke, at jeg vil være en lille smule træt, så jeg tror, jeg hopper i seng nu. Og så er jeg tilbage om 3, 2, 1. Nej, vi er tilbage. Jeg er i nyt tøj, så vi kan se. Lad os komme i gang. Jeg kan ikke skjule på, at jeg gerne vil af med Ulrik Jensen, som er vores, han har været vores centralbak de sidste to sæsoner. Og ja, nu er jeg kommet frem til, at nu er han blevet solgt til Klub Brygge. Vi sælger for 3,4 millioner, så jeg tænker, at de penge får ind for ham, plus det vi allerede har i forvejen, kan vi bruge til at købe en ny centralbak, fordi det er det, vi mangler lige nu, så lad os få gjort det. Og her har jeg simpelthen med dem her vores nye centralbak, Leo Østigård. Norsk spiller fra Brighton, køber mind for 5 millioner. Så han er lidt mere dyr i forhold til, at han er lige så god. Men har bedre potentiale end Jensen, så forhåbentlig så kan han gøre arbejdet for os. Og han er vores nye centralbak. Så ja, jeg siger det bare, jeg håber virkelig, at når FIFA 22 kommer ud, de laver en måde, man kan, skibe det hurtigere, for det tager lidt hurtigere. Og simulere fra august måned til januar, det tager gå det her 10 timer igennem. Så det håber, de får fikset. Eller ikke får fikset, men jeg håber, de gør, så man kan skifte det hurtigere. Nej, jeg siger det bare ikke godt. Det er faktisk en lille bitte smule mærkeligt. Eller det er ikke mærkeligt, men det er normalt på PC, når jeg optager det video her. Jeg plejer at se en YouTube-video, mens jeg simulerer. På PlayStation, der kunne jeg næsten nå at se sådan en 5 minutters lang video, mens jeg simulerer. Her kan jeg ikke engang nå at se 30 sekunder, så vil jeg allerede gennem. Men nok om det. Vi kommer til januar måned. Og det ser rimelig solidt ud. Jeg er lidt i tvivl med Europa League, for der var nogle kampe, hvor vi klarer den godt, nogle gange, hvor vi klarer den så skide godt. Jeg tror helt klart, vi fører Superligaen, der vil lad os se her. Vi ligger på en første plads, 46 point. Vi ligger ret komfortabelt foran FCK Midtjylland, som igen er langt væk fra Odense og Aarhus og dem. Men en ting, der igen er sjovt at se, det er, at Brøndby, de kan bare ikke finde ud af fodbold. Tredje sidste plads, og Randers ligger på en 12. Det giver heller ikke nogen mening. Ja, det er lidt fucked, men altså, så længe vi ligger på en første plads, så er det lige glad. Spørgsmålet er vi gået videre i Europa League? Det er vi. Vi er gået videre i Europa League, så det er første gang, at vi har kvalificeret os, hvilket som, lad os lige se, hvad vi slår ud, om det var Fenerbahce eller Sporting, der gik videre. Okay, så vi vandt over Fenerbahce der, hvilket som er rart at se. Så det er helt klart fremskridt, at vi kan stå Fenerbahce, og vi kommer selvfølgelig til at spille Champions League forhåbentlig næste sæson, hvilket som bare er endnu federe. Men lad os kigge på holdet. Okay, det ser faktisk rigtig godt ud det her. Now Vrangs er selvfølgelig ikke gået op, hvilket som er pisse ærgerligt at se.
Fordi han var skadet i 3 måneder, så det vil sige, han har været kommet tilbage igen, og så er han bare så stille igen lige siden. Så han skal 100% ud, fordi han er den eneste spiller, der ikke er guldraber på det her første hold her, hvilket som er ærgerligt at se. Østegård, som vi købte her, er gået fra 73 op til 75, og han er gået 2 op på en halv sæson, hvilket som er, det er okay. Jeg kommer nok ikke til at sælge ham med det samme. Men altså, Geik er gået 82, lidt ærgerligt, vi kommer til at sælge ham for, jeg ved ikke, lad os lige se, hvad han egentlig er værd nu. Hurtig lille rettelse her. Jeg troede, Geik ville blive solgt, men det blev han ikke. Så ja, jeg tror bare, vi skipper hele det segment, hvor jeg snakker, hvad han er værd, det der, fordi at han blev ikke solgt alligevel. Så ja. Alright, det her det er lige hvad jeg har lyst til at se. Forhandlinger med skiftet til FC Porto for at Adolfo Geik er brudt sammen, hvilket betyder at vi beholder ham endnu. Jeg tror næsten jeg vil prøve hver eneste måned at skrive en ny kontrakt med, hvor der ikke er en frihedsklausul i, fordi at jeg vil rigtig gerne beholde ham, fordi han er altså også en af de spillere der gror mest. Vi får et bud på Vangsa dog fra Sheffield United, jeg kommer til at acceptere den. Måske jeg skulle have ventet med det faktisk. Han er bare været lige gået i 73. Det er lidt overpris for ham, men jeg siger gerne ham solgt til næste vindue. Men det kunne faktisk godt være at jeg skulle have ventet med at sælge ham til næste vindue for at kunne få ham til at gå op i rating og blive mere værd. Ja, det var jo skidesmart det der mig, men altså, whatever. Det er få penge, vi snakker om. Men ja, det var det. Vi købte ikke nogen spillere, vi solgte ikke nogen spillere. Jo, vi solgte selvfølgelig Vrangs, men det er lidt en bombe, jeg lavede der. Jeg håber, at det kommer til at bide til røven, men nu er vi selvfølgelig, vi har Europa League nu, så vi stadigvæk er med i, så der får vi nogle præmiepenge, plus vi vinder Superligaen. Så jeg ved ikke, hvor mange penge vi kommer til at få i alt til næste måned, plus det vi får solgt for Vrangs, men forhåbentlig får vi en god pose penge, men lad os komme til slutningen af sæsonen, og lad os se, hvordan vi klarer den. Jeg blev bare brugt måneders træner. Nice. Nej, vi er kommet til slutningen af sæsonen, og jeg har gode og dårlige nyheder, kan jeg allerede sige på forhånd, men lad os se de gode nyheder først, og det er, at vi har vundet Superligaen. Men vi vinder den ikke særlig komfortabelt, så vi kan se her, vi vinder med 1 point over FCK, hvilket som er crazy at se på. Det rimet. Men altså, vi vinder stadig Superligaen, hvilket som er fantastisk, hvilket som sige, at vi får Champions League kvalifikationer i år. Europa League dog, vi vinder ikke. Villarreal vinder, hvilket som er ærligt, for vi gik hele vejen til kvartfinalen, og vi gav en god kamp til Villarreal. De gik så hen og vandt. Jeg har det altså, hvis man skal tabe i en kvartfinal eller en semifinal, så skal man helst tabe til det hold, der også går hen og vinder. Det gjorde vi også, fordi at Villarreal var bedst. Så de har vundet den i virkeligheden. Og nu her, så sindssygt. Men vi gav en god kamp. Vi slog hold som Ajax. Ja, det er ret vildt. Og vi slog også hold som, hvad hedder det, vi slog hold som Braga. Så vi er klart solidt siden sæson. Hvis vi kigger på holdet her, så kan vi se at spillere som Atanga Kamadin er så tæt på at gå i 80. Det samme med Vitao. Vangs er faktisk begyndt at gå op, hvilket som er lidt ærgerligt at se, at han begynder at gå op nu. Christensen er blevet 80-rating, han er blevet 81-rating, hvilket som er lækkert at se. Hvis jeg skulle kigge på nogle spillere, jeg gerne vil ud nu, selvfølgelig er det Vangs. Men jeg tror også, at jeg skal prøve at bytte sådan en som Jensen ud. Fordi han står vist, han står til stedet stille, men han er ved at være lavest rated spiller. Østegård er gået fra 73 op til 76 næste sæson. Han er gået 3 op, mens Jensen er gået 2 op. Så jeg tror, vi skal bruge en ny målmand. Nu ser vi lige, hvordan det sker med Franks. Her vi går med dem at have en ny sæson er over os, og vi har et budget på 14 millioner, hvilket som er... Jeg tror ikke, det bliver helt nok til at købe en ny central midt. Det kan godt være, at jeg skal prøve at... Jeg ved ikke helt, hvad jeg gør her. Now, vi har vores... lad mig lige starte med at se, om vi ikke vinder den her. Jeg har den her opstartsning her. Lad os se, om vi kan vinde den til at starte med. Alright. Smukt. Vi vinder den. Sindssygt. Så det vil sige, at vi får nogle ekstra penge der, hvilket som giver, vi har 19 millioner. Jeg ved... nogle gange synes jeg, det er måske lidt snyd, at vi har det her opstartsning her. Men altså, ved du hvad, det er en del af spillet. I don't care. Vi skal helt klart have fået... vi skal helt klart have købt nye spillere. Og for 9 millioner kan vi nok godt købe en. Jeg tror ikke, vi kan nok godt købe en, der måske endda er bedre end Vangs. Jeg skal ikke kunne sige det. By the way, Kamaldin og Watanga er begge to gået i 80, hvilket som er lækkert at se. Så det vil sige, vi har, og vi tager jo gået i 80. Hold op, vi har lige nu 6 80-rated spillere. Kipriano, Østigård og Tykusen. Kun muligvis. Måske det er også Jensen, for Jensen er 77. Måske er der nogle af de spillere, der også skal gå i 80. Så vi har snart næsten et fuldt 80-rated hold. Men altså, der er ingen tvivl om, hvad vi skal have lige nu. Det er ny central midt. Jeg starter lige med at kigge, om der er nogle specielle spillere uden kontrakter. Og så ser vi. Jeg er faktisk lige ved at give op på at finde en spiller uden kontrakt her. Billy Gilmore er uden kontrakt. Jeg siger ikke nej til Billy Gilmore. Holy fucking shit. Okay, så jeg skal bare sige, normalt så går jeg ind på uden kontrakter med håb om måske at finde en... Altså, nogle gange bruger jeg det bare for at finde 70-spillere. Det her er lige præcis grunden til, at man altid skal tjekke uden kontrakt, inden man går i gang med en ny sæson. For der kan altid ligge et eller andet fuldstændig åndssvagt derinde.
Billy Gilmore var uden kontrakt. Manden er 22 år gammel, 79, han har et sindssygt potential. Selvfølgelig tager jeg ham ind. Altså, vi fik det til lige en gratis central midt der. Hvilket som giver os muligheden for nu at sælge en anden spiller, som måske Jensen her, og købe en bedre målmand, fordi vi har ikke brugt nogen penge rigtigt. Vi har kun brugt lidt på lønbudgettet. Billy Gilmore! Det er crazy det her. Velkommen til klubben. Jeg er i chok. Jeg så ham og tænkte bare, hold up. That's my boy. Og jeg tilføjede endnu en spiller, nemlig Pontus Dahlberg, han var uden kontrakt, så jeg tænkte, at jeg ville få ham ind. Jeg tænker stadig, at vi skal have solgt Jensen dog, selvom man kan sige, at Østergaard er 76 spillet. Kan man måske godt argumentere for, at vi ikke skulle sælge Jensen, men jeg er desværre bange for, at de spillede allerede var i Snorsen i forvejen. Deres potential ikke var højt nok. Plus Jensen, han er ved at være, han er 25 år gammel, han er overhovedet ikke gammel, men altså... Jeg vil gerne have en ny målmand, så vi prøver at sælge Jensen. Vi har Dahlberg som udskifter, hvilket som altid er noget. Men altså, ja, vi skal have en målmand. Vi har okay portion penge. Så lad os prøve at se, om vi kan få solgt Jensen. Og det har vi det simpelthen med dem her. Peter Vindahl Jensen er solgt til Sporting Lisbon. Og det er han bliver solgt for 11,5, hvilket som er solidt. Mikael Tjortavald lige er gået ud der. Ja, det her det giver os et lønbudget, der lige nu siger 23,3. Som vi nok skal have skruet lidt ned. Sådan er 22 millioner har vi cirka til at købe en ny målmand. Det fede er, at målmand er ret billig. Jeg ved ikke, hvorfor den position er bare ikke særlig dyr. Lad os se, om vi får noget nyt der. Og det er her, Jakub Markovic er vores nye målmand. Vi køber for 19,3 millioner. Hvilket som er lidt mindre hans værdi. Han får 30.000 i løn. Kommer fra Prag. Slavia Praha. Så han kommer også fra Prag. Han er fra Tjekkiet. Han er 77 rated, så han har samme værdi. Nej, så han er samme værdi. Han er samme overall. Men han har et bedre potential. Og han skulle meget gerne allerede blive 80 rated, når sæsonen er slut. Så han er vores nye målmand. Det er første gang, jeg har set ham. Så det er altid noget. Så ret nice. Så lad os få ham ind på førsteholdet. Og ja. Well, there we go, man er her. Sæsonens første vindue er slut, og vi får simpelthen Gilmore, Dahlberg og Markovic ind for 9 millioner, hvilket er fuldstændig sindssygt, fordi, I har ikke set noget. Gilmore er blevet 80 rating, hvilket er vanvittigt. Imagine, så hvis vi havde Vang, så som vi solgte 74 rating, tænkte, hvordan skal jeg have råd til en ny spiller for 14 millioner? Bum, Gilmore, 80 rating, uden kontrakt. Det er simpelthen for lækkert. Vi har lige nu 4 spillere på holdet, som ikke er 80-ring. Kipriano, Østigård, Tygusen og Markovic. Markovic er allerede gået op. Forhåbentlig, når den sæson er slut, så er hele holdet minimum 80-ring. Vi er selvfølgelig med i Champions League, og jeg kan allerede sige nu, at vi gik videre. Hvilket som er kæmpe plus. Vi kigger her, vi slog selvfølgelig det andet Prag-hold, Sparta Praha. Og vi slog også Helsinki, og det vil sige, at vi er i gruppe med Tottenham. Et eller andet hold, som ikke har nogen der, hvad er. Og Bayern. Vi kommer ikke til at gå videre, fordi Tottenham og Bayern er med i gruppen, men vi kan love og håbe. Vi er kommet til januar måned, mine damer og herrer, og lad os starte med at se, hvordan det er gået. Vi ligger på en første plads i Superligaen. Nice. Vi har fået 16 sejre endnu og gjort, så vi tør røve med Superligaen lige nu, hvilket som er lækkert at se. Vores manager rating er faktisk ret skrald lige nu. Jeg ved ikke, om det er på grund af, lad os se her, hvad målsætningen er. Vind ligaen. Ja, det er vi godt i gang med. Men hvis vi ser her, vi er desværre ikke gået videre i Champions League, vi har Europa League lige nu, hvilket som jeg er så ret tilfreds med, fordi jeg tror, vi har en bedre chance for at kunne klare den godt i Europa League frem for Champions League. Dog så har jeg håb om, at i sæson 5, det bliver sæsonen, hvor at vi muligvis kan gå langt i Champions League og komme ud af gruppen. Men jeg tror også, vi har en okay chance for at vinde Europa League nu. Men altså, ja, vi må se. Det er i hvert fald holdet, mine damer og herrer. Og som I kan se, så er de 4 spillere, som jeg håber, der gik op i 80, de er ikke kommet op i 80 nu. Der er dog 3 spillere 79, hvilket som er crazy nok. Østigård 78. Så de nærmer sig. Geik er blevet 85, hvilket som er sindssygt. Christensen er blevet 84. Så ja, de spillere heroppe, de skal bare fortsætte med at gro. Jeg kan se, at Kamaldin, han er gået fra 80 til 82. Han er synslivende. Han er snart på 3,5 sæson. Der er næsten gået 20 i obby-rating, hvilket som er absurd. Men altså, det ser godt ud. Det ser rigtig, rigtig godt ud. Så lad os bare håbe på, at det her hold, det kan fortsætte med udviklelser. Jeg tror ikke, jeg kommer til at købe noget i januar. Right, vi er kommet til slutningen, og endnu en gang har vi ikke brugt nogen penge til Midtland her. Så nice. Det kan være, det giver os noget kamp til stregen. Men vi får solgt Andersen, by the way, som er en reservespiller, der er ligegyldig. Noget her. Nope, der er ikke nogen af de 4 spillere, der er gået op. Kamaldin er gået endnu op. Hold da kæft, den går stadig op. Hvilket som er sindssygt nok. Men altså, det kan godt være, at måske, hvis ikke Østigård, han går op i 80,
Og Tygusen og Markovic og Kipriano gør. Kan det godt være, at jeg måske skal prøve at få ham byttet ud? Men altså, ja, nu skal vi i hvert fald bare... vi kommer til at vinde Superligaen. Så lad os se, hvordan det går med Europa League. Vi har fået en førsteplads i Superligaen. Denne gang vinder vi meget mere komfortabelt med hele 28 point ned til FC Midtjylland. Så det er lækkert at se, at vi bare smadrer dem totalt. Vi har allerede vundet i den her sæson. Vi havde ikke engang brug for at spille den eneste kamp her, så havde vi vundet. Så det er sgu meget sjovt. Men i hvert fald, i Europa League med dem her, der har vi simpelthen fået ikke en sejr. Wolfsburg vandt, og vi røg ud i 8. til Sporting. Så det er ikke skide godt. Vi klarede faktisk verden sidste år, hvor vi kom til kvartfinalen, når vi er 8. Men altså, det er i orden. Så længe vores hold bare gror, og vi forhåbentlig kan komme ud af Champions League-gruppen næste år i 5. sæson, kan det godt være, at vi har meget held med os. Og som vi kan se her med dem og herrer, så har vi næsten hele holdet i 4. rating. På nær selvfølgelig en spiller, og Østigård. Han er ikke engang gået en op i rating. Så jeg er nu 100% sikker på, at vi skal have ham byttet ud. Men hvis vi kigger på holdet her, Geiger er blevet 86, Kammerdin blevet 85. Fuldstændig sindssygt. Andersen er 85, Christensen er 85, vi har Gilmore 84, Atanga i 84. Der er altså, der er ved at ske nogle ting her, nogle seriøse ting på holdet, og Østigård, han er den spiller, jeg vil have ud. Så ja, det er det, der kommer til at ske. Forhåbentlig kan vi finde en ny, bedre central back. Jeg skal have ham solgt. Og ja, resten af holdet, Spitzen klassen. Hvor vi har ham her, Barta her, som er 60 år gammel. Han er 100 penge spiller, som jeg har tænkt mig at det sted sats på. Men altså, jeg tænker egentlig det, vi kunne gøre. Nu er jeg taktisk smart her. Lad os tage ham ind. Og så... Ja, så lad os, vi sælger selvfølgelig, hvad hedder det... vi sælger selvfølgelig stadigvæk Østigård. Og prøver at købe en ny bedre centerback. Men hvis det går helt i vasken, så har vi det bare som backup. Så ja. Så er Østigård simpelthen smuttet. Han smutter til Frankfurt for 20 millioner. Han... god den sæson, vi havde her, men vi kommer ikke til at bruge ham mere. Så nu skal vi finde en ny central back, fordi Bartan kommer ikke til at holde. Jeg tror ikke, det går lang tid, før han går 79 rating. Så lad os prøve at se, om vi kan få en ny central back. Vi har en god pose penge til at gøre det. Jeg tror, vi kan skrue den lidt ned, sådan, så vi har omkring... vi har 43.000 til at finde en ny central back. Så lad os prøve at se, om vi kan finde en god central back. Og det vi går med dem her, vi får simpelthen en ny central back. En Nico Elvedi, som vi køber fra Leicester. Han kommer til for 40 millioner plus, hvad hedder det, Bartan og... hvis du sælger ham videre, videre så er super 25%, så vi har brugt mange penge på ham, og han får 110.000 om ugen, så han er den mest betalte spiller, eller bedst betalte spiller i klubben, og han er meget vigtig. Nå, jeg havde prøvet at gå efter Andreas Christiansen, men jeg havde lige præcis ikke nok penge til at få ham ind, hvilket som var ærgerligt, for jeg havde da håbet på, at jeg kunne få Andreas Christiansen, fordi han ville gå som bedre formdale, men det er i orden. Vi får Elvedi her, og ja... Han er også god nok. Han er lige så god som Christensen, og han er endda et år yngre. Så det er det hold, som betyder nu. Nu har vi et fuldt 4-3 hold stadigvæk. Alt jeg håber på, det er, at det hold det bare kan gro efter næste halve år. Jeg tror, vi har en rigtig god chance for at komme med i Champions League. Så ja, vi skal i hvert fald lige kvalificeres først. Og mine damer og herrer, vinduet er over, og det er lidt sjovt at se. Vi får solgt Bartra. Vi får i hvert fald solgt Bartra. Vi køber ham og får ham solgt samme sæson. Hvilket er så ret lækkert. Men vi får Elvedi ind, som er det store indkøb. Og ja, jeg kan allerede sige nu, at Tygusen og Tykosen og Kipriano gået en op. Er Markovic gået 2 op? Starten ikke som... okay, han er 82, men jeg ved ikke, hvordan det skete. Geiger er blevet 87, Kammerdin er 86, Artanga er 86. Det her hold, det er ved at være vanvittigt. Kan det vinde Champions League? Måske. Lad os se, hvilken gruppe vi er kommet i. Jeg er ret sikker på, at nu ser hvilken gruppe vi kommer i, så burde vi godt klare den. Wolfsburg kan vi godt vinde over. Vi burde gå videre. Vi kan også godt slå, Spartak Moskva og PSG kan vi måske slå. Jeg er ikke i tvivl om, vi nok skal komme videre. Lad os få det afgjort. Bare fordi vi fører stadigvæk Superligaen også, så sindssygt. Men lad os komme ind til januar, og lad os se, hvordan det går. Vi er kommet til januar måned, og vi er videre. Vi skal møde Atletico Madrid i 8. væk, og så kommer det til at blive en hård kamp. Men vi er videre, og vi fører selvfølgelig Superligaen. Det er faktisk ikke meget komfortabelt at føre Superligaen. Med 1 point ned til Midtjylland, og det er egentlig ikke fordi, vi har spillet som sådan. Vi har spillet halvdårligt, men Midtjylland har, som har fulgt med os. Vejle på en 3. plads. Jeg ved ikke, jeg skal være at sige, det ligner ikke, at det er Vejle, der har klaret den godt. Det har de også, de har klaret den fantastisk, somehow. Det ligner også med FCK, de har klaret den ret ringe. Ret sikker på den sidste plads, hvilket er så crazy at se. Men Vejle på en 3. plads. Tag et screenshot, det der, det er ret vildt. I hvert fald, vi er med i Champions League, og det vil sige, at vi for første gang skal ind i de der simulationer der. Og kan vi vinde Superliga på 5 sæsoner med Nordsjælland? Jeg ved det ikke helt, men holder sig sådan her ud, og holy scheisse. Geik er næsten af first rating, hvilket så er fuldstændig sindssygt. Han er, det skal være at sige, at jeg købte ham. Jeg troede ikke, han ville være så god en investering.
men han er gået hen og blevet legit den langt bedste spiller i klubben. Christensen er 88, Andersen 87, Atanga 87, Kamaldin 87, Gilmore, mamma man, han er søst. Jeg siger det bare godt, på en halvanden sæson er han gået fra 78, han er gået fra 79 til 87. Fuldstændig sindssygt. Vi tager 84, et VD 85. Jamen altså, det holder, det er sindssygt. Det kan da godt vinde Champions League, skal jeg være det at sige. Der er chance for det. Og må det ikke også, det kommer til at ske. Jeg ved det ikke helt. Det, jeg tror, vi har en god chance for det. Hvis ikke vi gør det nu, så gør det bare næste år. Ja. Nej, jeg kan allerede sige det nu på forhånd. Jeg kommer ikke til at bruge nogle penge den her, hvad hedder det, januar måned. Så jeg tænker bare, vi hopper direkte videre til kampen imod Atletico Madrid. Og jeg har bare glemt at putte træningspas på, men sådan er det. Her vi går med dem her. Første kamp bliver imod Atletico Madrid. Christensen er igen på grund af rødt kort. Og Francis er inde. 38-30, hvis man ikke som kan gå hen og skade os. Rigtig, rigtig hårdt. Vi spiller 2-2, hvilket som jeg vil tage fra første kamp. Vi er bagud på udbændmål, men vi spiller 2-2, og vi får Christensen næste kamp, som er 14 ratings bedre. Nej, han er ikke 14 ratings bedre, han er 20 ratings bedre, tror jeg næsten. Så det er godt at have ham tilbage. Ja, han er 20 ratings bedre. Så det er sindssygt godt at se, at han er tilbage nu. Forhåbentlig ingen røde kort næste kamp. Vi krydser fingre, og forhåbentlig, måske kan vi slå Atletico Madrid. Hvis vi kan spille udgør mod dem, tror jeg også på en retterdag, vi kan vinde over dem. Og hvem ved, vi kan måske kan vinde Champions League. Jeg skal ikke kunne sige det. I hvert fald, here we go. Ingen røde kort den kamp her, hvilket som giver et kæmpe boost for os. Vi er hurtigt simpelthen i kampen, mine damer og herrer. Og vi vinder 1-0. Guy scorer i 26 minutter. Og vi vinder kampen, hvilket som er fuldstændig massivt. Hvis vi kan slå Atletico Madrid, så kan vi gå langt. Måske vi kan gøre det på 5 sæsoner. Det bliver simpelthen Geik, der scorer målet, hvilket som er kæmpe, kæmpe, kæmpe stort. Hvem skal vi møde i næste kamp? Det er ikke her, vi skal spille en kamp. Vi skal møde Real Madrid i kvartfinalen, hvilket som er også er nervepirrende helvede til. Nej, vi har lige spillet udgjort mod OB, så lad os håbe på, at det ikke gør noget her. Jeg kan bare lige se, at Gilmore blev 88. Hele det, hvad hedder det, hvis vi kigger fra forsvaret, eller hvis vi kigger op over, altså fra midtbanen op, fra Christensen op til Geik, de er alle sammen mellem 87 og 89, hvilket er fuldstændig sindssygt. Vi husker simpelthen kampen her, vi er på udbanen, så det betyder, at vi håber på en udbanemål. Vi spiller 1-1, hvilket så er solidt, hvilket som er rigtig, rigtig fint, hvilket så betyder, at vi fører på udbanemål. Så lad os håbe på, at vi kan, ja, hvis vi bare spiller 0-0 i næste kamp, så er jeg tilfreds. Kvartfinale nummer 2, mine damer og herrer. Vi er på hjemmebane den her gang, og vi vinder 2-1. Gilmore scorer, og Kamaldin scorer endnu et mål. Så han klarer det ret godt, så vi har slået begge Madrid-holdene nu, hvilket som er rigtig, rigtig positivt. Det vil sige, at vi har nu en runde mere, og det er det, der står mellem os, og om vi skal gå videre. Og vi skal simpelthen møde Liverpool. Liverpool er dopet i det spil her. Det er en ting, jeg har sagt. Det er en ting, som jeg holder ved. Liverpool og Champions League i det spil her, det er bare doping. Villersen kommer ind på højre bakposition, hvilket som er virkelig, virkelig ærgerligt. Det er lidt bange for, at det sker det her. Men må ikke vi stadigvæk godt klare den. Jeg lukker øjnene, siger hurtigt til kampen, og resultatet blev 3-1. Kamaldin, Gilmore og Kamaldin scorer. Først og fremmest, Kamaldin er lige så god til at score i europæiske turneringer her, som han er i AGF-karrieren, hvilket som er fuldstændig åndssvagt. Han scorer sindssygt mange mål i Europa League for os i AGF, for han scorer også sindssygt mange mål her for Nordsjælland. Vi vinder 3-1 på hjemmebane, uden vores første hold. Det vil sige, det er stadig første hold. Vi har bare lige én forhandling på højre bakken. Men vi slår os hvis Liverpool 3-1. Vi er så tæt på at være i Champions League-finalen. En kamp mere med dem og herrer. Og er det på grund af, at vi har en skadet højre bak? Det er det. Tykosen er skadet. Jeg troede, det var fordi han rødt kort vejen. Så det ser ikke ud til, at vi måske kommer til at have ham med i finalen. Men det er i orden. Vi kan stadigvæk godt klare den. Og med dem her, vi vinder 2-1. Vi har slået Liverpool 5-2. Og vi er i Champions League-finalen på blot 5 sæsoner. Jeg er mere tilfreds med det hold her. Vi er i Champions League-finalen. På 5 sæsoner. Men nu sådan. Shit, man. Mine damer og herrer, vi skal møde United i finalen, hvilket som er kæmpe, kæmpe stort. Og jeg er glad for, at vi skal møde United. Jeg sad og snakkede om, at Liverpool selvfølgelig var det hold, som er alt for OP i Champions League i det spil her. Og derfor er det rart at se, at det United skal møde i finalen. De slog City ud, de har slået Bayern ud, og de har også slået Juventus ud. Så de har slået nogle rimelig store hold ud, men det har vi med sanden også. Vi skal møde United, men inden det skal gøres, så skal vi selvfølgelig tjekke, hvordan vi klarer Superligaen. Hvis vi kigger Superligaen her, har vi vundet for 3. års drej? Det har vi dog ikke så komfortabelt, som vi plejer. Stadigvæk ret komfortabelt, men det er også på grund af Midtland, de har klaret den rigtig, rigtig godt. Vejle får en 4. plads, hvilket som er kæmpe stort af dem. Og lad os lige hurtigt se her, Superpokalen. Vandt vi også den? Nope. Vi tabte til OB. Okay.
Men nok om det, mine damer og herrer, det er den her kamp, der er det ultimative. Vi har desværre ikke en 90-årig spiller med os, eftersom Geik han står stille på 89, hvilket så også er i orden. Et andet problem, vi har, som faktisk lige nu ligner at være et gigantisk problem, det er, at vi har rimelig dårligt forsvar, fordi at vi har et rødt kort til Elvedi, og vi har en skadet Tykosen. Så det vil sige, vores højre side af forsvaret er fucked. Jeg tror, vi gør sådan, at bare for, at det bliver spredt lidt mere ud. Kan vi endda gøre sådan der? Okay, lad os lade mig gøre det. Det her, det ser ud til, hvad holdet vi kommer til at spille med, hvilket som er stadigvæk er et solidt hold. Lad os lige kigge på holdet. Vi har 84 spillet Markovic i målet, som vi har købt. Han har været to sæsoner, han har gået sindssygt meget op, hvilket som er lækkert at se. Vi har selvfølgelig Willesen og Messick, som vi snakker om. Vi tager 85 og Kepriano 82. Smukt. Så har vi fra centralt defensiv midten opad. Jamen det her, det er jeg bliver helt våd i trusserne. Christensen, 88 spillet centralt defensiv midt. Fuld, komplet vanvittigt. Billy Gilmore og Andersen, kan vi lige hurtigt tage et sekund til at appreciate Gilmore. Han har legit kostet os zero money, og han er 88 ready. Vi har Andersen, så også 88 ready. Vi har Atanke på højre vingen, 89. Geik, the man, the myth, the legend, 89 ready, argentinsk angriber. Smuk mand. Og selvfølgelig kommer Dean, som er gået fra 63 til 88 på de her sæsoner, vi har spillet. Fuldstændig crazy, hvor hurtigt han har rykket sig. Og det er vores hold. Det er vores Champions League finale hold. Det kan godt blive svært, eftersom vi har to spillere, som ikke er med fra første holdet. Så det kan godt blive spændende at se, om det kommer til at udfordre os. Lad os lige kigge på deres hold. De har Richarlison i angrebet. Vi ved, at han er åndssvag efter fem sæsoner. Han bliver fuldstændig, altså han bliver dopet helvedes til. De har Rashford, Fernandes, Hakimi har de også. De har Sander Berge, Fabinho, Dedic ved jeg ikke, om jeg kender. Pereira har de, Varane og Gomez. Og selvfølgelig De Gea, som stadig er i målet for somehow. Det er solidt hold, det der for United. Der er mange spillere, som spiller i virkeligheden, og der er også mange, der ikke gør. Så det er et meget flot United-hold. De kunne nok godt gå i finalen i virkeligheden. Det er faktisk meget sjovt at se, at de har Varane. Fordi de starter selvfølgelig ikke ud med Varane. Så det er en, de har fået, imens vi har spillet med Nordsjælland. Så det er sjovt, de har også fået Varane ligesom i virkeligheden. Men en anden ting, jeg synes er sjovt. Jeg ved ikke, jeg burde holde min kæft, der bare går i gang med at spille. Vi har altså ret mange spillere her på holdet, som vi startede med, som var her i forvejen. Kamaldin, Atanga, Andersen, Christensen. Selvfølgelig også Willesen og Messick, men de tæller ikke rigtigt, synes jeg ikke. Der er en del spillere på det hold her, som der har været her med hele vejen. Og ja, lad os komme i gang med kampen i dem her. Lad os komme i gang med Champions League-finalen 2000 og et eller andet. Alright, FC motherfucking Nordsjælland, lad os komme ud og lad os få banket United. Vi spiller selvfølgelig på ultimativ, der rykker med modstandertype. Der er mange, der skrevet til mig, at jeg skal gå ned på legendarisk og stå modstandertype til. Ved ikke, som jeg ikke ved, hvorfor jeg gjorde det nu. Det skulle jeg nok egentlig prøve. Okay, 3 minutter ind i kampen. 4 minutter ind i kampen, godt og vel. Og der kommer en mulighed der. Den var, jeg skal være det at sige, forsvaret kunne nok godt have taget den her. Men det gør det ikke. Og there it goes, så står der simpelthen 1-0. Geik får scoret, og det er egentlig et solidt samspil, men altså, skulle United have haft den der i forsvar? Det tror jeg vel egentlig, de skulle. Det er meget godt løbet, der lige et fake shot der, bum, ind til Geik. Og det er godt nok vildt, at han laver den tackling så sent, som han gør. Er det seriøst? Er det, ja, yeah, crazy? Yeah, there we go, 1-0. Ikke dårligt. Det er godt nok vildt nok, Joe Gomez, der spiller for United. Det har jeg faktisk ikke lagt mærke til før nu. straffe. Jeg havde, jeg skal være lidt sige, nogle gange så går jeg i de mest hovedløse taklinger nogensinde, og ja, der var en der, han skulle til venstre dog, så det er alt sammen fint. Perfekt. Nemt. Først er jeg kommet til slutning. Måske nu er der lige for en chance her. Please, gå væk. There you go. Godt. Nej, det sker ikke. Det sker ikke. Det mener du ikke. Jeg siger det bare godt. Jeg vil ikke lukke et mål ind ved, at jeg skyder ind på min, hvad hedder det, min medspiller, som så ryger ind i feltet. Jesus Christ, men there you go. Først har jeg done, vi scorer efter 4 minutter, og så er der ikke rigtig skidt det store siden. Der har været en chance her og der, men ikke det store. Så ja, anden halvleg. Jeg håber egentlig bare, vi kan se det ud. Det må gerne være en tæt kamp, så længe vi bare ender med at vinde.
Jeg siger det bare godt. Måden, at de kan få de der afleveringer der igennem på, uden at de mister bolden, det er fuldstændig sindssygt. Jeg kan ærligt talt ikke magt, at jeg har holdt den her føring i så lang tid, og så kommer det med det lortemål, der er. Og det er egentlig bare dårligt, at jeg ikke får bolden fra dem. Jeg prøver lidt tit alt. Jeg spammer firkant og cirkel nærmest for at prøve at lave en takling. Det er sikkert, at jeg er ligeglad med, at der kommer frispark, men ja, der bliver ikke rigtig taklet ordentligt. Så there we go. 1-1. Pisse i tæerne. Hold kæft, det lort. Jeg skal være det sige, der er en spiller, jeg ikke magter på United, så det er Pogba. Han kommer og ødelægger, altså han... Det er som om, at man kan lægge en aflevering, og selvom han er 2 kilometer væk fra dig, så kan han nu indhente den aflevering og få blokeret den. Pogba, han er søgt røv i tæerne at kigge på. Og jeg ved, det kan godt være, at jeg begynder at blive lidt lille smule sårlig, og ikke føre længere. Jeg skal bare ikke have Pogba. Altså, Pogba, han er... han er så kedelig. Fucking kedelig spiller på den måde. Han er kedelig at se på os. Og det mener jeg også, i virkeligheden. Altså, han er low-key den mest kedelige spiller, der er på United-hold. Kæft, mand. Åh, hvor er jeg sur. Nej, vi kommer til straffesparkskonkurrencen, så jeg skal være det sige, at jeg er egentlig meget tilfreds med det. Jeg er ikke tilfreds, jeg er pisse irriteret, men jeg er meget glad for, at vi går i straffespark, fordi jeg føler lidt, den eneste måde, jeg kan score på dem. Der er no way, at jeg vinder United, uden at det bliver straffesparkskonkurrencen, fordi jeg kan ikke, der er ikke nogen sted, jeg kan score på dem fra. Vi startede med at spille score, og jeg startede med at skyde, og jeg er næsten sikker på, at de giver redden, fordi straffespark i det spiller, det er forfærdeligt. De redder den altid, og there we go, han redder den. Alright. Vi står lige, hvilket som er lidt nervepirrende. Jeg tror, jeg prøver at skyde til venstre herud. Jeg håber ikke, han kan hoppe helt herud. Det kan han ikke, han hopper ikke engang og står i midten. Alright, sindssygt. Please, red den bold her. Sådan så, at vi kan bringe selv foran. Han skyder til højre. Han skyder... Hold da kæft. Okay, det er ret godt sat, det der. Fair props. Vi sætter den her ud til højre. Håber ikke, at han hopper ud til siden. Han hopper ikke, han har stået stille 3 gange i streg nu. Alright, please, red den her. Han skyder... Åh, for helvede, Pogba. Nu, du bliver bare endnu mere træt at kigge på, når du skal tage så lang tid om at skyde. Men, vi redder med dem her. Oh my god. Okay, vi skal bare score nu. Vi skal bare score nu. Vi skal bare redde. Vi skal bare redde. Alright, please, skyd den til højre, for jeg hopper til højre. Fuck ja, mine damer her, vi vinder simpelthen. Det var det vigtigt. Mine damer her, vi vinder reparerer krigen mod FC Nordsjælland på 5 sæsoner. Jeg troede ærligt talt ikke, at da vi gik ind i overtiden, eller forlænget spilletid, at vi ville slå dem. Fordi United, de er på steroider alle sammen. Men there we go. Redder den. Kæft en redning af målmanden der. Og vi vinder simpelthen. Mikovic. Redder den. Og vi vinder på straffesparkskonkurrence mod United. Kæft en intens reparerer krigen mod finale. Og 3-2. FC Nordsjælland vinder Champions League finalen 2000 eller andet, jeg ved det ikke. Jeg er bare glad for vinder. Hvor er det vigtigt. Og der vil gå med nærmere her. Trofæet bliver løftet. Nordsjælland vinder min sanden Champions League. Og endnu et hold klaret. Jeg er meget tilfreds. Jeg er også bare glad, fordi Nordsjælland... Jeg havde lidt håbet, at vi havde mange Nordsjælland-spillere til sidst. Eftersom det er et hold med virkelig, virkelig stor tilnedvikling. Here we are med 4 spillere, som er blevet... Hvad? Næsten... Altså, 4 spillere med et par sæsoner tilbage, der godt kunne blive 90 spillere alle sammen. Jeg tænker på Tanker, Kamaldin, Christensen... Og Andersen. Jeg er rigtig, rigtig tilfreds med det hold her. Og there we go. Ja, med dem her. Reparerer Krimot er forhåbentlig tilbage på kanalen. Og sikkert en måde at starte comeback ud på. Med at vinde Champions League finalen over Manchester United i finalen 3-2. Kæft en nervepirrende kamp der. Men vi vinder. Og ja, jeg er rigtig, rigtig tilfreds. Så der er ikke så meget at sige faktisk. Jeg er træt. Klokken er blevet 2 om natten. Det er over en dag siden jeg startede med at optage det her. Selvfølgelig med en pause imellem, det skal siges. Men altså, jeg er rigtig, rigtig tilfreds. Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvem I synes, jeg skal gøre med næste gang. Jeg tænker lidt, jeg vil skifte og tage et hold ude fra Danmark. Så det vil sige, måske et hold i Spanien, England
eller andet, I don't know. Kom med forslag ned i, hvad hedder det, i kommentarfeltet. Og ja, smid gerne like, hvis I godt kunne lide videoen. Er I nye, og I kan subscribe, hvis det er kæmpe stor pris, hvis I kan gøre det. Fordi at det vil bare være nice. Så mine damer og herrer, tusind tak, hvis I med videoen. Hvis I godt kunne lide den, smid like, subscribe, alt det der. Vi ses i videoen, meget tusk ud. Peace.